og velkommen til. Mit navn er Iben Bro Nielsen, og jeg arbejder det meste af tiden med hypnoterapi, healing, regressionsterapi og singleterapi. Velkommen til, og det her foregår hjemme hos mig i dag i mit lille køkken her på Frederiksberg. Og jeg vil optage en video her med noget mere grounding og centrering og nedkaldelse af sjælen. Så kunne du tænke dig at deltage i det? Find en stol og gør dig klar, så starter vi lige om et øjeblik. Og bare tillad dig selv, når du har fundet din stol. Sæt dig godt til rette på den, med fodsålerne placeret solidt i jorden. Og du må meget gerne lukke dine øjenlåg i, fordi der sker egentlig ikke så meget her på skærmen, så det er egentlig vigtigt, at du bare koncentrerer dig om at lytte til lyden af min stemme, når jeg begynder at guide dig. Så bare stille og roligt, sæt dig godt til rette på din stol, luk øjenlågene i, og stille og roligt begynder at vende fokuset indad mod dig selv og din krop. Det kan du gøre ved at starte med at trække vejret blidt, stille og roligt ind igennem næsen. Og forestil dig med hver vejrtrækning, som du tager, at der sender du fred, ro og afslapning hele vejen ned igennem din krop. Og det gør du egentlig ved at trække vejret stille og roligt ind igennem næsen eller munden. Og hver gang du gør det, så sender du rolige, trygge og harmoniske energier hele vejen ned igennem din krop. Og alt dette skulle gerne få dig til at slappe mere og have mere af. Og bare bliv ved med at gøre det her lidt endnu. Indånding igennem din næse. Og bare træk vejret og følg energien hele vejen ned igennem kroppen og ned til dine fødder. Og tillad dig selv at trække din energi mere og mere hjem til dig selv, så du ligesom hjemkalder alle de tanker og følelser og idéer, som du har haft i løbet af i dag eller den sidste periode, som har været ude i andre projekter eller mennesker, eller hvad du nu går med. Og prøv lige at kalde dem hjem til dig. Og nogen vil opleve, at der har været mange tanker ude, følelser ude i andre. Og andre vil ikke opleve det så meget, at der er deres energi mere hjemme rundt om dem selv. Så det er egentlig bare 2 forskellige måder at være på. Og når du føler, at du er begyndt at have hentet din energi tættere på dig, så udvid lige pladsen igen inden fra dig af. Så lige forestiller dig ligesom, at du skal lave en rund cirkel rundt om dig. Så du lige udvider pladsen, men nu på en mere harmonisk måde. Så det bliver en fin cirkel rundt om dig selv. Så ligesom føler du bedre kan være der i din egen energi. At du gerne må fylde, men på en god, centreret, afbalanceret måde. Hvor du er i dig selv. Og du er centreret i dig selv. Og hvor det betyder lidt mindre, hvad alle andre har gang i, tænker eller mærker og føler. I hvert fald lige her nu, mens vi laver øvelsen og fylder dig op. Så bare fyld lidt mere, udvid dig lidt mere. Føl måske næsten, du kan bøje dine skuldre lidt tilbage, lidt bagover. Ret dig op, hvis du kan. Samtidig med, at du stadigvæk trækker vejret lidt og nænsomt ind igennem næsen. Og fokuser nu lige en lille smule ovenover dig. Du kan prøve at forestille dig eller fornemme, at din sjæl eller noget af din sjæl er ovenover dig eller lidt bagved dig. Begynd nu at forestille dig, at du kan åbne op i din hovedbund.
Lidt ligesom der bliver en slags trakt i toppen af hovedet, eller det vi også kalder kronechakret. Bare prøv at gå ind i området og åbne det, indtil du oplever, der er plads. Og tillad nu dig selv at forestille dig, at du nu kan begynde at trække din egen sjæl med ned igennem hovedet og ned igennem kroppen. Og noget af sjælen vil flyde ind i dig, ind i din fysiske krop og gøre plads derinde til den. Og noget andet af din sjæl vil flyde rundt om dig i alle energikroppene. Så bare stille og roligt begynd at gøre dette og have en intention om, at du trækker og kalder din sjæl ned igennem dig, ned til dig, så den kan smelte sammen med din fysiske krop og dine følelser, og dine tanker og alt det andet, der er dig. Og du kan eventuelt vende håndfladerne opad for at modtage din egen sjæl, hvis det føles rigtigt for dig. Så skal du bare have hænderne, hvor det nu passer dig. Så bare tillad det at ske. At sjælen stille og roligt, blidt og nænsomt flyder ind igennem dit hoved, ned i hovedet, ned i nakken, ned i halsen. Og prøv igen her ligesom at forestille dig, at du udvider pladsen inde i dig. Så der er plads til, at sjælen kan være der. Eventuelt at den skubber noget væk, som er måske lidt mørkere, lidt mere tungt og lidt mere stagnerende energier inde i dig. Så der er plads til, sammensmeltning kan foregå. Og du gør det egentlig bare ved at forestille dig det. Ved brug af din intention. Det behøver ikke at være specielt svært. Og hvor hurtigt eller hvor langsomt det nu går. Det har noget at gøre med måske, hvor godt det kan lade sig gøre. Hvor meget blokeret energi, at du har inde i. Så bare gør dit bedste og giv plads. Giv plads til din sjæl. Og giv plads til sammensmeltningen. At nu komme hele vejen ned til dine skuldre. Og ind i dine skuldre. Og giv også plads herinde. Åbn op. Og gør skuldrene bløde, tunge og trætte. Bare udvid dig mere og mere. Udvid dig for din egen sjæl, for at den kan være der. Lad den flyde længere ned, inden din ryg og ind i brystkassen. Og udvid pladsen her, omkring hjertet og omkring dine lunger. Bare mærk, at pladsen herinde i brystkassen bliver meget større og mere udvidet. Så der er plads til at føle en masse kærlighed, give og modtage til dig selv og til andre mennesker og dyr og planter. Bare gør arbejdet, udvid pladsen i brystkassen og tag sjælen ned. Og på samme tidspunkt kan du mærke sanser og opleve, at din sjæl begynder at løbe ned igennem dine arme, ind i armene. Blander sig sammen med alt vævet der, musklerne, cellerne, nerverne, blodbanerne, alt det andet, der er inde i dig, din hud, smelter sammen her. Tillad dig at lade det ske. Og gør plads inde i dig. Gør plads inde i dine arme, til at det kan ske. Hele vejen ned igennem armene og håndledene, hænderne og fingerspidserne. Og opleve, at energien fra sjælen nærmest stråler ud igennem dine fingre, fingerspidser og håndflader. Så der kommer en masse lys igennem dig. Smuk, skinnende lys fra din egen sjæl.
Bare tillad det at ske. Bare tillad dig selv at udvide dig og gøre plads. Stille og roligt. Og flyt nu fokuset igen hen til kroppen, til torsoen. Og følg din sjæls energi ned fra brystet og videre ned til solar plexus og maveområdet. Lad den begynde at smelte sammen her med energierne herinde i dig. Og udvide pladsen i solar plexus og maveområdet. Træk lidt i det, forestil dig næsten. Du kan trække eller skubbe. I hvert fald udvide din energi i disse områder. Og måske kan du mærke, at det sidrer lidt i dig. Måske kan du ikke mærke noget, og det er okay. Måske kan du bare forestille dig det. Begge dele er lige okay. Bare lad energien gøre sit arbejde og flyde igennem dig. Udvid dig, åbn dig og fyld dig op med smuk, lysende energi fra din egen sjæl. Og fornem også, at det sker på ryggen og inde i ryggen. Du udvider dig mere her. Og lad energien nu flyde længere ned igennem kroppen. Hele vejen ned til lænden, til hofterne, til bagdelen og dit underliv. Og udvid igen også her pladsen. Udvid det, så du kan være der mere og mere. Og jo mere af din egen sjæl du kan tage ind, jo bedre vil du få det. I hvert fald på sigt, når det lidt mørkere og tungere er blevet renset ud af dig. Så vil du føle dig lettere, gladere, mere spontan, tryggere og mere tillidsfuld. Og lad sjælen blive ved med at gøre sit arbejde, mens den flyder længere ned igennem kroppen. Udvider, åbner, skubber væk. Alt det, som du er klar til at give slip på i dag. Og energierne fortsætter nu ned inde i dine ben. Giv plads i benene. Udvid dem. Og lad energierne flyde hele vejen ned igennem dem. Gennem dine knæer, underben, ankler og ud i begge dine 2 fødder og fodsåler. Og mærke, når du kommer helt ned til fodsålerne, så begynder du også at gro videre ud, så ikke kun i din fysiske krop, men energien fortsætter med at gro ud igennem dine fødder og danner et slags rodnet fra fødderne og ned igennem jordens lag. Og du kan se rodnettet som værende lysende rødder, som vokser ud igennem dig, eller du kan se det som brune rødder, lidt ligesom på samme måde som hvis du var et træ eller en plante. Men tillad dig selv at forestille dig en eller anden form for rod eller rodnet, som vokser ud igennem dine fodsåler og dybt og langt ned i jorden. Dybt ned i moder jord. Og tillad det nu at ske dybere, længere. Fornem sans og oplev, at dit rodnet spreder sig, vokser i mange, mange retninger. Dybere og dybere og dybere ned i jorden, ned i harmonien, ned i tilliden og trygheden og stabiliteten. Bare følg rødderne, mens de vokser og vokser. Og begynder at mærke endnu mere, måske en sidren i kroppen. Og tillad nu dig selv at begynde at trække noget mere tung og tryg
jordenergi med op, nedefra og igennem dit rodnet. Vær åben og modtagelig for disse trygge og skønne energier fra jorden, som står for stabilitet, tryghed, ro, fred, indre harmoni. Bare lad det begynde at flyde igennem dig, og mærke, at jorden også trækker i dig, i dig, hele din krop, trækker dig længere og længere ned. Og jordens energier flyder op igennem dine rødder, flyder op igennem dine fodsåler nu, og ind i hver eneste lille del af foden, ud til tæerne, dine hæle, kommer ud i hele foden. Mærk det, sans det, oplev det eller se det. Sammensmeltningen mellem dig og jorden. Og begynd nu at også opleve, at jordens energi strømmer ikke kun i dine fødder, men begynder at strømme op igennem benene, både indvendigt og udvendigt i dig. Tag imod det. Ha' tillid til jorden, og lad det flyde igennem dig. Du kan eventuelt også forestille dig, at jorden, eller skal vi sige grene eller plantedele fra jorden, slyngeplanter, måske begynder at vikle sig lidt rundt om dine ben og fødder, og trækker i dig også. Hvis det er et okay billede for dig. Men tillad nu dig selv at blive fyldt godt op af jordens energi, mens den stille og roligt pibler, siver, strømmer, flyder, eller hvad den nu gør, igennem dig, igennem din krop. Op igennem benene og knæerne og hele vejen op og ind i dine hofter. Bare tag imod den. Bare lad dig selv blive fyldt op. Tag imod alle disse energier, som kommer fra jorden til dig. Og mærk, at det gør dig mere tryg, stabil, harmonisk, tillidsfuld. Lad det flyde videre op igennem din krop. Videre og videre. Tryggere og tryggere. Bare lad det flyde igennem dig, op igennem din ryggrad, og hele vejen op til dine skuldre. Ud i begge arme. Bare tag imod det. Og lad det flyde hele vejen op langs din nakke og ind i nakken. Hele vejen op til din hovedbund. Og forestil dig også her, at igennem hovedbunden, der kan du begynde at gro sådan nogle grene ud, hvis det ikke er for mærkeligt for dig. Så hver eneste hårstrå kan blive ligesom en lille gren eller kvist. Og jordens energi kan strømme igennem det hele. Så du nærmest bliver som et rigtigt træ. Og der strømmer smuk, god, rolig jordenergi ud af hver eneste lille hår. Måske kan du også forestille dig små grønne blade eller blomster, der kommer ud af hovedbunden på dig. Men noget, der mærkes trygt, harmonisk og godt. Og gør, at du føler, at du er forbundet til jorden. At du er i sikkerhed her på jorden. Og
bare lade din krone udvikle sig, hvis den vil eller kan. Og flyt nu fokuset igen ned til dine fødder og lige et stykke under fødderne. Og have et punkt nede i jorden, som også tilhører den fysiske krop, eller energikrop måske nærmere, som hedder jordstjernechakret. Så forestil dig sådan et punkt, et stykke nede i jorden, som er forbundet til dig, som også er forbundet til dine fødder. Og nogen ser det her punkt som sølvfarvet, og andre ser det på andre måder. Men gå ind i punktet og aktiver det. Åbn det. Udvid det. Og tillad nu også noget energi at strømme igennem fra jorden. Prøv at forestille dig nu, at du igennem det her punkt kan begynde at sende en form for kuppel, eller et filter, eller et skjold, eller hvad vi nu skal kalde det, af meget smuk og tryg jordenergi hele vejen rundt om dig, som starter i det her jordstjernechakra, men kan vokse sådan rundt om dig i en stor, smuk cirkel. Og jeg forestiller mig det sådan lidt som lidt brunlige, trygge nuancer, som begynder at vokse rundt om kroppen på alle sider. Så det bliver mere som en cirkel, eller en kuppel, eller en globus, eller hvad vi nu skal kalde det. Noget rundt. Og forestil dig, at den her energi fra jorden og fra jordstjernechakret vokser rundt om dig og skaber et felt af tryghed. Skaber et felt af ro og fred og beskyttelse. Det er ikke lukket til, så intet kan komme ind til dig, men det er mere som et filter. Et fint filter rundt om dig, som lukker lidt af for alle mulige forstyrrelser, alle mulige stress og jag, som du ikke har brug for i dit liv. Som ligesom filtrerer det værste fra, så du bedre kan koncentrere dig om at være dig selv. Inde i det her filter, inde i den her boble, inde i dit eget felt. Så du bedre kan koncentrere dig om at mærke dig selv. Mærk dine egne følelser. Mærk, hvad der virkelig er dit. Og blive over i dig selv. Blive over i din egen krop. Og beholde dine rødder i jorden. Og føle dig tryg og beskyttet. Og passet på af jorden selv. Og sørg for, at i toppen af den her kugle opad til, der er det stadigvæk åbent, så der er plads til kontakten til din sjæl og andet information måske. Højere informationer oppefra. Men mærk, at du er i det her felt af tryghed, ro og fred, hvor du selv vælger at lukke lidt af, lidt ned, lidt til, eller hvad du nu gør, for at passe på dig selv og din egen energi, og for at bevare noget mere stabilitet og indre ro, en slags grænse, du sætter energetisk rundt om dig, for at passe på dig. Og det må du godt. Du må gerne passe på dig selv, og du må gerne sætte grænser. Og blive siddende lige lidt længere i dette felt. Og mærk, at du er tryg og i sikkerhed i det. At det passer på dig. At det beskytter dig. Og du fortsat er forbundet til jorden gennem dine rødder. Og du er forbundet til din egen sjæl gennem åbning i dit kronechakra. Og din sjæl forhåbentlig er så meget, som den nu kan være nede i din egen krop. Lige netop her og lige netop nu.
Jeg vil begynde at runde af nu. Nu tæller jeg lige op fra 1 til 5. Og så kan du bare åbne øjnene og vende tilbage til det, du skal resten af dagen her. 1. Begynder stille og roligt at gøre dig klar. Husk, du må gerne beholde det her felt rundt om dig. Det er helt okay. 2. Bare træk vejret dybt igen. Ind igennem næsen og hele vejen ned igennem kroppen. 3. Bare begynder at bevæge kroppen lidt mere. 4. Du kan bevæge hovedet og fingrene og tæerne lidt mere. Og 5. Bare åbne øjnene, når du selv er klar til det, og vende tilbage til rummet her igen. Mærker du fortsat er inde i det her rum, inde i dit felt, hvor du bliver passet på. Og bliv inde i dig selv. Bliv inde i dit eget felt. Hvor det er dig, der bestemmer, hvor det er dig, der bevarer roen. Og hvor du kan lytte til dig selv meget bedre. Og lytte til din intuition. Mærke efter, hvad der er godt for dig, og hvad du har brug for. Jeg begynder at afrunde den her lille video så. Det var det, jeg lige kunne finde på til i dag. Du må have det godt. Hej.